Når man arbejder med UVC, så er det vigtigt, at man har opmærksomhed på sikkerhed. Fordi UVC virker ved at nedbryde DNA af RNA, og derved er det farligt. Det er det, der virker. Det er derfor, det kan slå bakterier ihjel, det er derfor, det kan slå virer ihjel, det er derfor, vi kan slå svampe ihjel. Ulempen er, at det kan også skade mennesker. Det slår os ikke lige ihjel, men det kan give os nogle ubehagelige efterfølger. UVC-lys er hovedsageligt farligt for øjnene og for huden. Og der skal meget lidt til at beskytte en mod UVC. Og det vil jeg vise nu her. Her har jeg min UVC-lampe, som jeg om et øjeblik vil tænde. For ikke at risikere at få skader af det, så vil jeg tage min kategori 3-dragt på, jeg vil tage mine handsker på, og jeg vil tage mit visir på til at beskytte ansigtet. Grunden til, at jeg tager en dragt på, det er for at være beskyttet rundt i siden, fordi jeg kunne jo risikere at vende siden til lampen. Og hvis jeg så har visiret, vil det stadigvæk beskytte øjnene, men ikke siden af hovedet. Så derfor tager jeg min dragt på. Det, der så er vigtigt for mig her, det er især, at jeg får op omkring hovedet og ørerne gemt godt væk. Så når jeg har det på, tager jeg min hjelm, tager jeg mine handsker, og det er ganske almindelige montagehandsker, som man kender det, måske hjemmefra eller fra arbejde. Blå rengøringshandsker kan også bruges uden problemer. Alt, hvad der sådan set bare stopper lys. Der UVC er lys, og vi skal på. Sådan her slår jeg visiret ned, så er jeg faktisk klar til at tænde min lampe. Når jeg har det her udstyr på og tænder min UVC-lampe, så kan jeg faktisk stå her lige så længe jeg har lyst. Visiret, det er plexiglas, det beskytter mig mod lyset. Handskerne beskytter min hud, og dragten sikrer mig, at jeg ikke utilsigtet får UVC-lys ind et eller andet sted på kroppen. Nu har jeg en lille lampe her foran mig. Jeg har det samme udstyr på, når jeg er inde i store kabiner, hvor vi bygger, hvor vi har op til sådan 70 lamper tændt på én gang. Og når jeg skal ind og kontrolmåle dem, så kan jeg tit være inde i kabinen i op til 15-20 minutter ad gangen. Og jeg behøver ikke andet udstyr end det her. Det er nok til at beskytte mig effektivt mod UVC-lys.